Riddernes runeslag. Jeg har valgt at tage udgangspunkt i hr. Peder og hr. Olufs venskab og dets udvikling. Kort handler teksten om hr. Peder og hr. Oluf, der vædder om, hvorvidt hr. Oluf kan forføre hr. Peders forlovede Mette med sin gyldne lud. Det lykkedes for hr. Oluf, men efter at han havde forført hende, stoppede han affæren og lukkede hende ikke ind. Og herefter tolker jeg det som om, at hun begår selvmord, fordi hun angrer så dybt. I teksten får man opfattelsen af hr. Oluf som lidt en ungkarl, som ikke ønsker sig at binde sig til nogen, men bare vil forføre damer med sin gyldne lud og leve livet, som man kan se i strofe 3 og strofe 4. Hr. Oluf er også selvsikker nok til at påstå, at der ikke findes den jomfru, han ikke kan forføre, som man kan se i strofe 5. Hvilket jo viser, at han er meget selvsikker og har tro på egne evner. Hr. Peder optræder som den mere modne af de to, da han er forlovet og har mere styr på sit liv. Men han optræder dog også umodent i visse segmenter. For eksempel i strofe 7, hvor han vædder sin hest og ære på, at hr. Oluf ikke kan forføre hans forlovede Mette, hvilket jo er meget dumdristigt. Og som man kan se i strofe 39, bliver hr. Peder sur på Mette, efter at hun lader sig forføre. Hr. Peder og hr. Oluf har et meget nært venskab, hvilket man kan se i strofe 2. Staldbroder, der er et gammelt ord for nær ven, hvilket betyder, at de er gode venner, og de er også så gode venner, at hr. Peder giver hr. Oluf råd om livet. De respekterer også hinanden, hvilket man kan se i strofe 22, hvor hr. Oluf har forført Mette, men nægter at lukke op for hende af respekt for hr. Peder. Deres venskab ændres meget, men jeg tror ikke, det er had og splid mellem dem, mere end en skam hos hr. Peder, efter at have væddet om sin ære og sin forlovede, og sat hans forlovede i den situation på grund af hans stolthed. Jeg tror dog ikke, at hr. Peder beskylder hr. Oluf for Mettes død, men snarere sig selv og er meget skamfuld og tør ikke møde hr. Oluf, hvilket man kan se i strofe 42. Jeg synes også, der er en morale i teksten, som man finder i sidste strofe, strofe 43. Jeg citerer: Det vil jeg jo give hver ungers ven for lære, op under den lind. Prøv sig aldrig den viv, som æren haver kær, op under den lind, der vågner alle kæreste min. Hvilket vil sige, at man ikke skal spøge med det æren har kær, altså at man ikke skal vædde om det for sjov.